Hej, jeg heter Dommer Nassehi, jeg er fastlæge ved Soknar lægekontor og fysioterapeutisk ved YIB, sit Institut for Global Helse og Samfundsmedicin. I dag vil jeg præsentere et program, som jeg har laget for dataindsamling på fastlægekontoret. Jeg kalder det Sokrates AI. Det er et program udviklet for almenlæger og primærhelsetjenesten. Det bruger generativ og multimodal kunstig intelligens, i dette tilfælde Mistral sin store sprogmodel, og det analyserer og strukturerer patientens fritekst i e-konsultationer. Så stiller det medicinsk relevante opfølgningsspørgsmål baseret på kliniske retningslinjer og foreslår journaludkast. Det er bygget på principperne for relationel etik og har som mål at forene teknologi med menneskelig omsorg. Grunden til, at jeg har laget dette programmet, det er, at jeg forsøger at undersøge, hvordan kunstig intelligens skal bruges til at underbygge almenmedicinens kerneværdier. Og for at for eksempel effektivisere e-konsultationer, så trængte jeg et programvare, som kunne stille opfølgningsspørgsmål til patienterne, i pladsen for at jeg ikke skulle sidde og sende melding med de frem og tilbage, noget som kunne tage flere timer, når man gør det asynkront. Dette kan foregå vældig raskt og effektivt, og programmet får ud brugparten af informationen, man trænger at vide, og så kan jeg følge op på det med patienten. Og det bliver mye mere effektivt. Jeg skal give dere en liten introduktion. Hvis man går ind på Sokrates chatten her, så ser man, at man som patient kan gå ind og skal vi se her. Der, hvis man går ind, så kan man starte en samtale. Der går man ind på demoklinik. Sådan, og der spørger den, hvad min hovedbekymring er. Hey, jeg er bekymret, fordi jeg er hoven og rundt i læggen. Det har stået på i nogle dager. Jeg lurer på, om det har sammenhæng med en flyrejse, jeg nylig var på. Så tænker den kunstig intelligens lidt og stiller opfølgningsspørgsmål. Ja, den vil altid spørge, om det er greit at man går i gang. Det er sådan GDPR-regler, og så siger jeg bare ja, og så spørger den, kan du beskrive smerterne? Og skal vi se her, det er midt på læggen, så skal vi venstre, huden er rød og varm, og det er hovent. Så tænker den lidt om, og så plejer den at stille relevante opfølgningsspørgsmål igen. Ja, og da er det, hvor længe har du haft dette? Ja, det var lidt mere end 2 dager. Det opstod pludselig. Ja, hvad siger den da? Ja, da er det, hvor stærke smerter du har. Det er grad 6. Det er vondt uansett, men bliver værre, når jeg går. Chatten her stiller omtrent 10 spørgsmål, før den afslutter samtalen, for at den ikke skal fortsætte i det uendelige. Hvad spørger den om her? Jeg har brug for noget behandling. Ja, jeg har forsøgt at ise det nær, og jeg tog nogle Paracet og Ibux, men det hjalp ikke. Skal vi se, hvad den siger nu. Ja, om jeg tager nogle faste mediciner. Nej, jeg bruger ikke mediciner. Jeg er mand, så jeg tager ikke p-piller. Ja, og så har den givet en liten opsummering, og det er jo korrekt her, det den skriver der. Så det kommenterer jeg ikke. Får vi se, ja, om jeg har et tidligere lignende episoder. Nej, det har jeg ikke. Ja, om jeg har et feber eller frysninger. Ingen feber, men det er meget ubehageligt i lægen. Ja, og da er det, den skriver en opsummering her om symptomerne mine. Og så kommer den selv med nogle observationer her, nogle mistanker. Relevant anamnese, så siger den korrekt her, at det kan være en dyb venetrombose, men har nogle andre differentialdiagnoser. Da trykker jeg ikke fylde før samtale. Så om systemet tænker sig lidt om og opsummerer dette. Ja, og da er samtalen lagret, og jeg ikke var fornøjd, sender en vurdering, og så går vi tilbage til forsiden.
Du kan som læge logge ind her og gå ind på samtalen her. Og der ser man, at her til venstre, der er hele samtalen lagret, og det som er lidt greit, det er her på højre side, der kan man så se en sådan fuld opsummering af samtalen, og det er så enkelt at kopiere dette og lime det ind i patientjournalen. Ja, dette programmet har jeg testet ud på patienter, og de virker veldig fornøjde med det. Jeg synes selv, det er effektivt, men det hadde været interessant at se, om andre har lyst at hjælpe med at udvikle det videre. Og hvis de har det, så er det bare at tage kontakt med mig på LinkedIn eller GitHub, hvor kildekoden ligger, og man kan også sende mig e-poster. Ja. Tak for mig.